I'm a Singaporean, damn it! I dag er Singapore et topmoderne samfund, der er kendetegnet ved politisk stabilitet, lav kriminalitet og vedvarende økonomisk vækst. Men sådan har det ikke altid været. Singapore blev på baggrund af raceoptøjer uafhængig af den malaysiske føderation i 1935. That riot was a lesson for us that we should all stick together, irrespective of our race, language and religion. And we must stay together and have friendship among ourselves as citizens of Singapore. Splittelsen mellem etniciteterne gjorde det klart, at multikulturalismen var en udfordring, som skulle tages seriøst. Regeringen har siden lagt en dyd i at få landet til at fungere som et multikulturelt samfund. Vi har på denne baggrund behandlet problemformuleringen, hvilken betydning har forskellige etniske gruppers kultur for udviklingen af den nationale singaporianske identitet. Singapore har et areal på størrelse med Bornholm og har i dag ca. 5 millioner indbyggere. 74% er kinesere, 14% malajere, 9% indere og 3% andre. De forskellige etniciteter lever i gensidig harmoni, men dette multikulturelle samfund er til stadighed under opbygning. Singapore oser etnisk diversitet, og kulturerne lever i symbiose. Templer, moskéer og kristne kirker ligger side om side på de tætpakkede gader. Nationen samles om det fælles sprog engelsk i versionen Singlish. Dog tages der stadig hensyn til alle etniciteter. Dette ses blandt andet på offentlige steder, hvor der på skilte informeres både på kinesisk, tamil, malaj og engelsk. Vi har været ude og tale med nogle lokale singaporianere. De fleste opfatter sig selv som singaporianer på trods af deres kultur og etnicitet, og mener generelt, at alle de forskellige kulturer lever i fred og harmoni med hinanden. Som en taxichauffør udtalte: Singapore har altid bestået af flere etniciteter, og fordi vi har multikulturalisme, har vi ikke racisme. Flere lagde vægt på, at der er en tendens til, at singaporianere oftest kun interagerer med personer af samme race som dem selv. Det ses blandt andet i food courts, hvor de fleste sidder opdelt efter etnicitet. Det vil sige inder med inder, kineser med kineser og malaj med malaj. Men dette gør sig selvfølgelig ikke altid gældende. De forskellige kulturer er integreret i byens liv. I bydelene Little India, Chinatown og Arab District kommer de enkelte kulturer til udtryk i gadebilledet. Bydelene kan være udtryk for den generelle tolerance overfor minoriteterne. Det står endda eksplicit i landets forfatning, at præsidenten skal beskytte minoriteterne og sikre deres religionsfrihed. Men man kan også stille spørgsmålstegn ved, om de etniske kvarterer skaber etnisk isolation i forhold til resten af samfundet. De etniske kvarterer bør dog ikke ses som kendetegnende for landet, men som en diametral modsætning til den multikulturalisme, der ses i resten af landet. Den singaporianske regering gør en stor indsats for at samle nationen. Singaporianerne samles til forskellige mindedage, heriblandt nationaldagen, hvor man mødes og fejrer nationen i fællesskab. Der afholdes desuden en Racial Harmony Day, hvor de forskellige etniciteter hyldes. På baggrund af den høje befolkningstæthed, hvor de fleste singaporianere i enorme boligbyggerier. I disse beboelseskvarterer har regeringen udstedt kvoter for, hvad den etniske fordeling skal være. På den måde undgår regeringen ghettodannelse og fremmer den kulturelle diversitet. I Singapore er det obligatorisk, at alle mænd skal gennem 2 års militærtjeneste. Her blandes alle kulturer, og et sammenhold skabes på tværs af etniciteter. Dertil skabes en nationalfølelse hos de unge mænd, da de stolte har tjent deres land i 2 år. Det er ikke kun i militæret, at en nationalfølelse skabes. Singapore har en nationalsang og en pledge, altså en ed til nationen, som siges dagligt i skolerne til den obligatoriske morgensamling. Det skal minde de unge singaporianere om, at Singapore er en nation samlet på tværs af kultur, religion og race, og om de værdier, Singapore står for. Der hersker ingen tvivl om, at multikulturalisme er integreret i den singaporianske identitet. Singaporianerne samles på tværs af race og religion om deres fælles historie og deres stolthed for nationen, både i hverdagen og til særlige begivenheder. Men multikulturalisme er ikke blot et singaporiansk fænomen. Vi lever i dag i en verden, der er mere globaliseret end nogensinde før. I nogle tilfælde har det ført til et tab af kultur, mens det for andre har forstærket kulturelle og etniske tilhørsforhold. Mens stater som Singapore har haft stor succes med at integrere multikulturalisme i samfundet, medfører sammenstød mellem kulturer og etniciteter i andre lande problemer med ghettodannelse og fremmedfjendskhed over for minoriteterne. Singapores multikulturalisme lever på det grundlag, at nationen er ung, og at den nationale identitet stadig er under udvikling. Landet har derfor nogle særlige gunstige præmisser for multikulturalismens velbefindende, som andre nationer ikke deler. Men det er alligevel relevant at spørge sig selv, hvordan man i andre lande kan drage nytte af de singaporianske erfaringer og anvende dem i en verden, der hastigt globaliseres.